Det her det er Camilla Hylgaard, og jeg hedder Anne-Sophie, og vi kommer fra Rosborg Gymnasium i Vejle, hvor vi går i 1. G. Og de sidste 2 dage der har vi været i praktik ved Troels Lund Poulsen her i Folketinget. Og vi fik idéen til at tage til Troels, fordi Troels han er lokalpolitiker i Hedensted, hvor jeg kommer fra. Så jeg har set ham til nogle forskellige arrangementer, hvor han f.eks. har været med til nogle indvielser og noget. Ja. Og vi har været rundt, og vi har fulgt Troels Lund Poulsen rundt til de forskellige møder, han har været til. Og vi har været nede i Folketinget, hvor vi har overvejet en masse debatter, og vi har bevæget os frit rundt på Christiansborg og set alle lokalerne, hvor de holder møder og vi en masse politikere. Vi havde over at møde en lobbyist, som vi vidste egentlig ikke helt, hvad det var i forvejen, så det var lidt spændende at komme ind og se på den måde, hvad det egentlig var for noget, de ville have lavet. Ja. Og vi kan i hvert fald varmt anbefale at komme i praktik herinde på Christiansborg, fordi at det er en rigtig stor mulighed, og det er også nemt at komme herind, og de er rigtig, rigtig åbne for, at man kan komme i praktik herovre. Det bliver også meget mere spændende, når man har været over at se det og følge med i det på tv og sådan noget. Så jeg vil i hvert fald gerne sige tusind tak, fordi vi har fået den her mulighed. Det har været en rigtig fed oplevelse.